Hej og velkommen til endnu en Sarah Boone update her på The Broken Bakers lille podcast. Det er jo den sag, som jeg skulle have været begyndt at dække i sidste uge over på min YouTube-kanal The Broken Baker, hvor jeg fokuserer meget på at dække de her live retssager fra USA. Men på grund af orkanen Milton, der blev det udsat til denne uge her med, at man skal i gang med at finde en jury. I USA har de jo et væsentligt anderledes system end det, vi har her i Danmark. I Danmark kommer du i retten, så er det jo domsmænd og dommere. Dommerne, jamen de er ansat ved retten. Domsmændene er udpeget i en 4-årig periode. I USA, der indkalder man alle mulige civile og siger, kan du være jury i den her periode? Kender du sagen? Og kan du have et åbent sind, når du skal vurdere det? I Sarah Boones sagen skal man også lægge det til, at det har været en meget omtalt sag. Man kan bare se på os true crime og crimetuber, hvad man kalder det, som jeg sidder og laver. Vi har så småt kørt det i gang, også sådan de lidt mindre kanaler, men nu her, hvor vi kommer tættere og tættere på selve retssagen, så kan man også se, at nu kommer de rigtig store drenge, dem der er over 50.000 subscribers, og vil være med til at dække det, fordi det er en sag, der er meget speciel. Det er jo sagen, hvor George Torres bliver lynet inde i en kuffert, og på et eller andet tidspunkt afgår ved døden grundet kvælning. Hans kæreste, Sarah Boone, en kendt alkoholiker, der som beskrevet af hendes nærmeste og hans nærmeste, er meget opfarende, meget diskussionsløsten, også voldelig, er tiltalt, har påstået, at hun gjorde det i selvforsvar, som det, der hedder battered spouse syndrome, hvilket nok ikke er den bedste taktik, eftersom at både selvforsvar og battered spouse syndrome er under den samme paraply af retsplejeloven, hvor at man skal aktivt forhindre et angreb på dig her og nu. Det er ikke sådan et free for all, hvor du kan sige, når jamen, vi havde et dårligt forhold, og for 2 dage siden gav han mig et par på lampen, og derfor så gjorde jeg det her. Det skal også være noget, hvor du gør det umiddelbart. Det skal være, du skyder, stikker, kvæler et eller andet her og nu, fordi du er i en eller anden form for frygt for dit liv. Her skal vi tænke på, hun har hele vejen igennem forklaret. De havde en god dag, de legede. Han synes det kunne være sjovt, at han kravlede ind i kufferten, eller de legede gemme, og han gemte sig i en kuffert, eller der har været mange forskellige forklaringer fra hende. Men alt er i direkte modstrid til den her forklaring om, at hun gjorde det, fordi at han havde behandlet hende dårligt i deres forhold. Hun har også gentagne gange påstået, at det var et uheld. Derfor er det også svært at påstå, at det er selvforsvar. Men sagen, som jeg har dækket i et par afsnit, den er nærmere på nu, end den har været længe. Man har haft 100 potentielle jurymedlemmer inden. Man har udvalgt lidt over 10 af de 100, der går videre til næste runde. Dommeren har sagt, at han ønsker, i Florida er det, hvis der ikke er dødsstraf på bordet, 6 mand i juryen. Han vil i hvert fald have 6 mand, der er på juryen, og mindst 4 alternatives, altså folk, der kan træde til, hvis en af de andre bliver syg eller har forfald. Sagen er berammet til 3 uger, derfor
så vil han nok have lidt mere padding, så hvis der sker et eller andet, vi går jo også ind i en periode, hvor folk de bliver lidt mere syge, så måske bliver der sat en jury i dag. Forventet er der det, der hedder opening statements i morgen, hvor begge sider selvfølgelig udlægger deres forklaring på, hvad der skete den aften. Sagen er rigtig godt belyst for staten, eftersom der er to videoer, hvor han tigger for sit liv inde i kufferten, mens hun voldsomt påvirket sidder og gør grin med ham. Fra hendes side, som sagt, et eller andet selvforsvar, hvor man kan sige, jamen det giver ingen mening i forhold til de videoer, der er, i forhold til de vidneforklaringer, der er, hvor hun ofte er lige så udfarende og voldelig over for George, som han ifølge hende har været over for hende. Derfor så bliver det lidt spændende at se, men forhåbentlig kan jeg lave en lille podcast i morgen om, at nu er juryen klar, og vi kan gøre klar til at dække den her sag for fuld skrue fra på onsdag. Jeg vil lave små recap podcast afsnit ligesom her, om hvordan sagen er forløbet dagen før, så du kan følge med på dansk og få det lille hurtige overblik, eller ellers kig over på The Broken Baker på YouTube, hvor jeg dagligt dækker sagen live, så du kan prøve at opleve, hvordan er en amerikansk retssag. Du kan deltage i chatten, og om ikke andet, så kan vi alle sammen blive lidt klogere på, hvordan pokker leger man gemme, når man ved, hvor den anden har gemt sig. For det spørgsmål sidder jeg stadig tilbage med. Tak fordi du lyttede med.